Så ruller bussen fandme. Og vi har handskerne her, så vi kan huske det. Ja, så skal vi se, hvor vi skal skyde. Det er en crossbar challenge. Så sidder jeg og underholder jer her imens, mens han skyder. Og vi skifter selvfølgelig. Slap af. Der er mål. Så er det mig. Nemlig. Han kan ikke engang ramme målet. Fuck, det kunne jeg sgu godt. Så er det blevet halvstandstur igen. Skal vi lige se her. Og man kan ramme den motherfucking overlægger. Det ser ikke sådan ud. Så er vi i gang. Fuck, for griner. Så er vi tilbage igen. Så er det halvstand. Fuck, jeg var tæt på før, mand. Jeg skal lige rotere rundt. Bum, bum. Bum, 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 bum. Så skal vi se løjer. Køligt! Så er det halvstand igen. Så man kan ramme den motherfucking overlægger. Og det kunne han ikke. Bum bum bam. Okay, så er der skud. Lol. Okay alle sammen. Det tager for lang tid det her. Vi er for dårlige. Det er den første, der rammer overlæggeren simpelthen. Ja, det har vi lige ændret det til. Ja. Det bliver for sygt. Og han rammer ikke. Ja. Så vil jeg så rykke den tættere på. Så ruller bussen. Og vi er golden. Ja, så vil jeg så rykke den tættere på grund af, at vi ikke kunne ramme. Den rammer. Ikke. Bum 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 bum. Ja. Okay, fanden. Ja, vi begynder at rykke den tættere og tættere på, indtil der er nogen, der kan. Okay, så skal jeg altså skyde. Vi rykker den lidt tættere på igen. Nå, tæt på. Så vi går tættere på, meget tæt på i hvert fald, fordi vi er sådan nogle fede mongoler. Og halvstand ramte desværre stolpen, lol, mand. Okay, så det har det sidste skud. Så er det mit næste skud næste gang. Så sidste skud, det kan blive afgørende. Lad os se, vi er rigtig tæt på nu. Og rammer ikke overlæggeren. Scheisse. Og så slutter han også videoen lige når han har skudt. Alright, første skud i penalty challenge. Iskoldt. Fucking iskoldt. Så den er altså 1-0 til Harald. Så skal jeg skyde. Jeg er så dårlig til det her fucking goalkeeper-lort. Ja, husk at stoppe den stående. Kæft, du er vild til det der. Så er den allerede stoppet. Har du allerede? Nej. Okay, det står 1-1. Kom så. Så skal vi bare score. Fucking bullshit. Så går vi altså hjem. Så står den altså, der står en 1-1. Fuck det. Så er der gættet. Okay, så er det simpelthen tredje skud, tror jeg fandme, vi er oppe på. Er det 5 skud på hver? Kæft, det er køligt sat ind, mand. Bullshit. Fat det nu. Okay. Så fører Harald sgu.
Fucking fail. Fucking goalkeeper fail, mand. Goalkeeper fail. Okay, baby. Baby the boo, bad, bang. Nej, mand. Så det er altså mit skud. Seksuel yeah. Den går ind! Ja, den er inde! Nej. Oh my god. Woo. Hey. Hey, baby. Hey, baby. Hey, baby. Hey, baby. Okay, gutter. Så er vi tilbage her, og nu skal jeg lige score, ikke? For at sikre mig sejren. Ej, så misser jeg. Okay, nu skal der skydes. Ja! Er du glad?